Mine damer og herrer, velkommen til. Jeg er faktisk på ferie i Spanien, men det er Anders Hemmingsen åbenbart pisse ligeglad med. Så skål. Stof med hof on vacation. Jeg siger bare fuck. Hvad har vi her? Et morgenhorn? Det er så røghulsagtigt. Det er så røghulsagtigt. Ja. Jamen, jeg gider ikke engang. Så det er en bil? Nej. Er det hans rigtige hænder? Fy for satan. Hvad fanden er han hælde? Han har skibet skrækarmen i virkeligheden. Fuldstændig vanvittigt. Ej, fy for se. Det må I se færdigt selv, det skal jeg ikke have. Er det færdigt? Er det slut? Hallo? Det er slut. Det er godt. Det er ulækkert. Det er ikke noget for mig. Okay. Jeg forstår det ikke. Det er nogle drenge. Nå, lad kæft han. Det forstår jeg. Nå, det er nogen, der har lavet en video, hvor den så går baglæns. Der er mange andre ting, jeg kunne tænke mig at se baglæns. Det er ikke sjovt at være hjemmes mand i regnvejr. Dengang jeg var lille, der fik jeg at vide, når klokken ringede, så var der ikke flere is. Det må gøre nat. Lige drøblen. Altså en pige, som kan tåle at få tæsk i halsen. Den kan man godt tage med ud og danse på valsen. Voksne mænd, der danser. Det skal I passe på med. Hvis ikke man er varmet op, så kommer der hofteskred, hofteskader. Alt med hoften kan gå galt. Fuldstændig vanvittigt. Fandt. Albert Dyrlund, mine damer og herrer. Boom, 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 boom. Sutter på min færdighed. Der var ikke mere at sutte på der, Albert Dyrlund. Ha! Got it! Alle vil have et stykke af Jørgen Leth. Jeg har været fan af ham hele mit liv, og han gider ikke at have et stykke af mig. Men det forstår jeg også godt. Så er der nogen, det er sjovt, hvor bagvinduesviskerne er, fordi så er der bare patter, når det regner. Og så er det våde patter. Det kan jeg godt lide. Godt lavet. God idé. Godt så er jeg 7. Ja, det er racistisk. Det er racistisk. Så går vi hurtigt væk. Hey. Det kan jeg også. Ja, det der med at binde en knude på et kirsebær. Jeg har sendt en video til dig, Anders. Men det gider du heller ikke, fordi det kommer fra mig, åbenbart. Jeg tror, du er bange for, at jeg får mere succes end dig. Der findes en video af mig, der binder knude på kirsebærstilken. Den kommer lige her. Den kender du lige, Alex. Åh, der er nogen, der har GoPros, så ved du allerede. Dem, der har GoPros, de er fucking psykopater. Kæft, det er hårdt at holde den her. Alex, jeg savner dig. Ja, ja, se selv. GoPro, kæmpe psykopat. Hopper direkte ned i fucking... Ej, vi skal passe på. Nu kommer solen snart på altanen. Credit card tricks, hvor forældre siger, at hvis du kan ramme med din pande, så får du alle mine penge på mit bord. Succes! Det var dumt. Dumme far. Ej, hvor er det sindssygt. Det er en hund, der knipper en fucking gepard. Det vil jo svare til, hvis... Skriv det i kommentarerne, hvad det vil svare til, jeg må ikke sige det her, men I ved det godt. Wow. Hvad er det? Er noget, der eksploderer ned i en tunnel? Er det et dæk? Er det et dæk? Nej, det er mistet. Det er et dæk. Fuck. Pas på med det. I'm old and horny. Like your heart pie. Jeg laver dame med ham der. Hans krop er pænere end min. Fuck, hvad er det til? Ej, det er hårdt her. Hvad skal der, hvis vi gør det herovre? Det bliver lort, det jo. Boy, forget about the world, or the convenience you tonight. Den tager lige en pause på den her arm, mens jeg lige hører, han har autotune. I wanna make you beg for it, then I'ma make you swallow my pie. Want you to make me feel like I'm the only boy in the world. Like I'm the only boy that you'll ever love. Like I'm the only boy who knows when you're hard. Only boy in the world.
Like I'm the only boy who's drinker than them. Cause I'm... Han laver damer, ham her. Uffe Holm. Det var ikke Uffe Holm. Hey, alle jer, der har TikTok, prøv lige at skrive ned i kommentarerne, hvad I hedder jeres TikToks. Jeg har det ikke. Så. Der er en mand, der sætter sig på en lille stol. Han får den der lige op i røven. Det ved vi begge to, alle sammen fire godt. Ja, det er der, den ryger op. Prøv ikke for sat. Hvad fanden sker der her? Der er en form, der dunker ham i hovedet. Come here. Hold on. What? Let me see that. It said credit card, LM Smart. That's like a goddamn toy for Tiger's kind of car. But listen. Der er en altså fuld, at hun har taget sin barns live credit card med ned for at betale. So you can see if you can get someone part of that. Det fedt, hvis de virker. You can't swipe this. Nigga, do you look at that? That's a plastic ass card. Nigga, that's a motherfucking lunchable ass card, man. Man, she out of control, man. Jesus. Man, you know you can't swipe that. Well, man, what about this one? It's a scene. Hold on. Hold on. Girl, are you kidding? Hun har taget alle sine barns live plastic kort med, eller hvad? It's not a real card, that's what I'm trying to tell you. What did you get that from? Hun er god. Jeg vil med. You can't call nobody because that phone don't work. Call me, I told you. If you call me, I'll buy this stuff for you. I må se resten selv, jeg skal lige tisse. 738-8624. Is it ringing? Let me see the numbers on there. Man, it's got Tweety Bird. God, girl, get your ass out the stove for your ass. Okay. Mine damer og herrer, det var alt for denne omgang. Stof med Hof på ferie. Tak fordi I så med, og husk at blive ved med at sende videoer til Anders Hemmingsen. Og så gå ind og følg mig på Instagram, Daniel Hoffe. Jeg bliver glad for det. Altså, jeg har brug for det. Virkelig meget. Så tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Og okay, skyld!